Torte. Eine Torte muss nicht. Hvad så? Så er det den 2. december. 12 dage til jul. Og 22 dage til jul. Vi har lige sat Freja op på skolen, og nu er vi på vej hjem. Og så skal vi lige samle Louise op. Og så skal vi til Nyborg. Karl over til sin mormor. Vi skal for det første filme video i dag om, at vi skal over til et møde. Ja, vi har en masse ting i hvert fald, og jeg er sindssygt træt. Eller jeg er ikke sindssygt træt. Jeg er middelmådigt træt, som altid. Yes, sir. Lad os komme, Peter. Vi er kukket Christmas til dagligt. Du sagde i går, at du ville smage. Ja, men så tidligt om morgenen. Ja. Hvad vindstyrke er det der? Vindstyrke? Vindstyrke, ja. 9. Hvad skal det kalde? Og den var 6 den i går. Kom nu, den er ikke særlig stærk. Man tykker den ikke over. Ej, det kan jeg ikke. Ej, det er stærkt. Ej, vil du tage den? Ej, det er stærkt. Ja, det er. Åh, det er stærkt. Ej. Ej, for jeg. Og klokken er lidt over. Ej. Åh, den er stærk. Hvor er det? Jeg nåede ikke engang at tjekke på den. Den i går var slet ikke så stærk. Jeg er altså ikke særlig god til stærk ting. Uha da. Jeg tog kun den lille bid. Det er det kun 9'eren. Det er op til 15. Ej, det er fed tur. Jeg husker lige, at jeg havde også min flæskesvær fra julekalender. Mabel. Nå, det er der, man kan se det. Mabel, hvad fanden er det? Er det ikke sådan noget... Er det sirup? Hvad fanden er mabel? Hvor er det syret? Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal grine eller rare. Kan jeg godt lide dem her? Jo, det kan jeg sgu godt. Jeg ved ikke, hvad smager det med mabel. Maybe it's Maybelline. Vi har sat Carl af. Vender lige på Louise, hun kommer ud. Og så skal vi til Mø, og så skal vi på kontoret og filme hvidt. Skat. Når man ikke kan se ud af bagkameraet på grund af snavs og sådan noget, skal man så vaske sin bil. Det vil i hvert fald være en rigtig god idé. Nå, men vi har været til Mødt, og nu skal vi op på kontoret. Og tage hvidt. Det skal vi nemlig. Så... På kap og lejbe. Kap og lejbe, ja, bliver tror, det sagt. Ja, jeg tror, godt. Hej, Kjellberg. Jeg skal bede om sådan en... grillet chicken and bacon sandwich. Bare sandwichen. Hereford Bernays. Ja. Ellers andet. Nej, tak. Så skal jeg bede om 143 kroner i det sidste vindue, tak. Ja, det skal du. Jeg skal snart vaske bilen. Er det den pizza der? Ja, jeg gider ikke spise. Jeg kan simpelthen ikke lide. Det var det, jeg sagde, den kunne smage dårligt. Vil du have en af de normale? Du sagde da lige, at den smagte fint, og så sagde du, så ville du ikke have den alligevel. Hos far. Ja. Så smager den ikke sådan noget. Nå. Jamen, vil du ikke bare have en af de normale, så? Jo. De her. Nå. Men de normale, dem kan du godt lide. Ja. Nå, vi har fået hentet Freja fra skole. Vi har lige været set Louise af derhjemme. Og jeg har lige været inde og handle ind til aftensmad. Og Carl, han sidder også på dem bagi. Han er lige vågnet. Og nu kører vi hjemad!